De siger mit land, du har intet moderskød, men kun is er din far. Dit hjerte er en sten, og din søn du stanser bød, kun trængsel og savn. Og glædefulde sang, du aldrig har hørt, kun valerne snøften i den smalte vi. Kun sælhundernes hjælpen og morgernes skrig. Jeg har et fotoprojekt, som har kørt i siden 2011, der hedder Grønlands Ansigt. Og med mit fotoprojekt, der har jeg prøvet at kunne samle en masse billeder, der skal vise resten af omverdenen et ærligt og upoleret portræt af Grønland. Og jeg har været i Grønland 7 gange, og jeg har arbejdet på projektet, og det har så resulteret i i Grønlands ansigt, som det ser ud i dag. Hvad er det for et smykke, du har? Det her, det er en isbjørn. Det er en isbjørn, skåret ud i nar i noget tand af en eller anden art, som jeg har fået som gave, som er skåret ud op i byen Manitra i Sukkertoppen. Og det er en, jeg tit har på, når jeg skal ud til noget grønlandsk. Det er en, jeg er stolt af. Kan du fortælle lidt om de forskellige billeder her? Der er for eksempel det billede her af en slagter, går ud fra. Hvad symboliserer det? Ja, det er slagteren op fra Gangsløsuak, bedre kendt som Sønder Strømfjord, hvor han har et lille slagteri tæt på lufthavnen. Og der får han en masse turister. Turisterne, der rejser til Grønland, de kommer ind og køber kød af ham, hvor han sælger muskusokse, sæl, val, rensdyr, og alt, hvad der ellers er at jagte ude omkring indlandsisen eller i fjorden. Og så står han som den rigtige slagtermester med køllerne i hænderne, blod på gulvet og sække fyldt med indvolden. Det er da mine bedste billeder, vil jeg sige, synes jeg selv. Det er noget, der virkelig portrætterer en rigtig grønlænder. Og her kan vi så se over på byen, de specielle grønlandske farver. Ja, det er jo det er husene i Grønland. Sådan ser det ud i næsten alle grønlandske byer. Og det kom tilbage i kolonitiden, hvor han kom til Grønland. Og det medførte blandt andet, at der blev sejlet samlesæt af træhuse til Grønland. Og de kom så til at være i forskellige farver. Og det er tilbage i 1700 og et eller andet, at han rejste derop, og det startede. Hvorfor har de farver? Altså, man siger, jeg ved ikke lige, hvorfor at husene har farverne her, men det siges, at farverne har en betydning for sådan butikker, politistationer og for sådan nogle større huse, med at fiskefabrikkerne, de var blå, politikontorerne, de var sorte, og der hvor de købte varerne ind, varehusene, de var røde. Så det var ikke svært at finde hen til de forskellige steder. Men den dag i dag, der farver de den farve, de vil have deres hus til at ligne. Så man går ikke bare op i det røde hus og handler ind til dagens middag. Har det også noget med de der skarpe farver, har det også noget med at gøre, at når hele Grønland er dækket af sne, så er det nemmere at finde sit hus? Det tænker jeg. Det må være lettere at finde sit hus, når der er en masse sne deroppe. Eller hvis man har været en tur i byen, ikke? Ja, du skal bare gå efter det gule hus der, og så skal du til højre. Ja, der er så et par gule huse, ikke? Men jeg er sikker på, at man nok skal finde hjem. Ja, der har vi så et billede af en mand eller en dame. Jamen, det kan man jo så... det er hende. Nuka Bisgaard, han er født som dreng, men er transkønnet, og vil være hende. Hun vil helst være hende. Og hvad er så grunden til, at du har taget billedet af hende? Det er, Nuka er min halvfætter, halvkusine, og derfor fik jeg lukket ham med ud. Jeg tror, klokken den var tæt på midnat, hvor vi tog ud og lavede et fotoshoot i Nuuk. Og
Der valgte jeg stedet ved Semitsiakfjeldet, som er Nuuks varetegn. Og så skød vi en masse billeder der. Det var også, jeg lukkede ham faktisk også ud i vandet, hvilket han gjorde for billedernes skyld. Men ja, det tog ikke så lang tid. Vandet var 2 grader, så det var hurtigt ned og så op igen. Den her sang, som vi vil synge nu, det er, og vi vil starte med lige at sige tak til Chris, fordi vi måtte komme og være med her. Det er vi rigtig glade for. Og det er nogle fantastiske billeder. Vores tilknytning til Grønland, det er, at, at vi via noget af Mathildes familie en dag skulle spille til Grønlands Nationaldag oppe i Knud Rasmussens hus i Hundested. Og der blev jeg så præsenteret for de her vers, som det viser sig, at det er nogen, som Rasmussen skrev, da han var 17 år gammel, og han gik i gymnasiet i København. Og han var jo i den der frygtelige situation, som vi også kender i dag for mange mennesker, at han kæmpede med dobbelt identitet. Og han elskede Danmark, han elskede Grønland. Han var i Danmark, så savnede han Grønland, og han var i Grønland, savnede han til dels Danmark. Og derfor sidder han som helt ung, det er fantastisk skrevet, en 17-årig unge mand, sidder han og skriver de her verser. Det er faktisk det eneste poesi, han nogensinde skriver. Han laver masser af poesi med det oversættelse af grønlandske digte. Men den her har han selv skrevet på det tidspunkt, og jeg blev simpelthen fanget af den, og vi spillede ind til Grønlands Nationaldag oppe i Hundested, og det var så stor oplevelse, at vi tænkte, at vi ville gå videre med det her. Og så rejser vi til Tasiilaq, Arne Magtsalik. Og det er i Østgrønland. Ja, hvor Knud Rasmussen lavede det sidste, han lavede faktisk i 1933. Det var en film, der hedder Palos Brudfærd, hvor han vil vise dagligdagen på grønlanderne ved at gøre det igennem sådan et drama, et kærlighedsdrama. Det er en meget smuk film, som I skal gå ind og google og se. Og vi er i gang med en stor forestilling om Knud Rasmussen, som skal komme om et års tid. Den har været på vej en gang, hvor der skulle være på Odense Teater, men så løb de fra aftalen. Så vi må starte forfra igen. De siger, du er fattig og nøj, mit land, og har slet ingen sol. Din jord er kun klipper og stinklet din strand, og isen fra på. Står vagt om dit snedækte bryst, og stormenes vin er din eneste musik, og slet ingen blomster, du er foråret fed. De siger, mit land, du har intet moderskød, men kun is er din favn. Din mål, stiller sig ikke næste. Nej, du er ikke rød. De siger, mit land, du har intet moderskød, men kun is er din favn. Dit hjerte er en sten, og din søn, du stanser bød, kun trængsel og savn. Og glædefulde sange, du aldrig har hørt, kun valerne snøften i den smalte di, kun sælhundernes hjælpen og mårenes skrig. Du har ingen vor, du er vinterens hjem. Din nat var evigt, ingen sommer som står, er dit grav mørke frem. Selv kærligheden flygter fra dit stivnede bryst. De siger, mit land, du er stedbarn på jord. For glemt og alene, du er i sørgen bor. Det er sandt, du er isklædt fra hoved til fod, mit velsignede land. Du har ingen roser, og byen står af rod ved din skumdækte strand. Du har vildbruser bølgen om dit kongelige fjeld, men dog er din kraft ikke nøgen og bar. Og stene for brød gav du aldrig til svar. Og så er det, vi springer over til næste vers.
dale dufte, men tusind blomster små, jeg har set dem så tit. Jeg kender dem ved navn, de gule og de blå, deres land er jo mit. Og i tavsen eller strå, rulle fjerne gloders her, mit land du har din egen, din evigt skønne borg. Og nordlys om din nisse, som kongekrone står. Under midnat solens brand, i en lune sommernat, vi går elskovs i bo. Ved elvens snakke brus, i lave pilekrat, gives løfter og tro. Bag en trøje af selskin, slukker sig hjertet varmt, den grønlandske kvinde, på den glatte klippekyst, forstår sig sine børn, af sit eget moderbryst. På havet vokser modet, i stormens famle tag, det er kinden så brun. Det er drengen, bliver mand, under kalvisens brag, det går hytten så lun. Men har du forstrød, du skønne drømmebrud, du ligger en dvale, du er stille på vagt, du stolte valkyrie med jævnes magt. Jeg elsker dig, mit land, min barndom du så, og dreng var jeg kun. Da jeg gav dig min tro, og det løfte skal stå, til mit livs sidste stund. Du er frossen musik i en tone ørk, dine bølger har en røst, dine storme en klang, der tolker mig livets allerfriskeste strand. Det synes jeg, der er grøntsager i Grønland også. Det er det også. Mange mennesker vil nok ikke tro det, hvis man siger, at der faktisk er god mulighed for at dyrke grøntsager i Grønland. Ja, Grønland, grøntsager. Nede i Sydgrønland, i byen Narsaq, der bor Ferdinand her. Han er en, han er en herre på 59 år, der har et forhold af sted. Og hvert år, der avler han over 100 tons kartofler, som han sælger til hele Grønland. Og udover alle de kartofler, at han sådan har her, der har han et par hundrede får omkring sig, og så laver han alle mulige slags grøntsager. Men kartoflerne, det er det, han er kendt for. Han er kartoffelkongen af Sydgrønland. Er det et drivhus, det foregår? Det er ikke et drivhus, det er sådan kæmpe præsendinger, der sådan er taget over. Men det er meget, smukt deroppe, hvor man kan se kartoflerne, og så isfjellene ude på havet i baggrunden osv. Det er wow. Og der har vi så nogle rensdyr. Der har vi rensdyrene, ja. Det er to rensdyr, ja, der bliver spottet op ved Gangeslusuak, op ved Sønder Strømfjord. Og der var kameraet med igen selvfølgelig, hvor jeg fik det øjeblik, og de begge to, de stiger på mig. Men det er jo klart, at man har nogle linser, man bruger, når man tager de der billeder. Ellers var de løbet væk fra mig. Men et billede af noget, der er typisk grønlandsk. Det er så typisk grønlandsk, som det kan være. Det er en hval, må det være. Det er det. Det er en pukkelhval, som jeg var så heldig at få et billede taget af oppefra, hvor jeg var ude at sejle på inspektionsskib i forbindelse med regentparts besøg forrige år. Og der blev vi vækket om morgenen ved 6-tiden, at hvis vi var friske nok, så lå der en hval og sov ude, ja, lige uden for skibet. Så alle os journalister og fotografer, vi røg op på broen, altså det øverste, der hvor de styrer skibet, og så stod vi og så på valen i 10 minutter. Og der må jeg sige, det var noget af en oplevelse. Det der med, den ligger i overfladen og sådan trækker vejret, og det var... Men den blev også lidt træt af os til sidst. Den lavede lige et lille spjæt med halen, og så svømmede den afsted. Men
Det er et billede, man ikke får så mange af, vil jeg sige. Og et billede, som jeg er virkelig stolt af. Det ser ud som, det kunne være alle mulige steder, det billede der. Ja, det er rigtigt. Men det er faktisk indlandsisen, der er i gang med at smelte der. Hvor man kan se indlandsisen. Ja, det er nærmest starten fra indlandsisen. Hvor vi kigger ind mod isen. Og der kan vi se en bæk af vand, der nærmest fosser ned igennem. Og det kommer til at gå voldsomt for sig på grund af klimaændringerne, der kommer forude. Og derfor synes jeg, at det var et af de vigtige billeder, jeg skulle have med på Grønlands ansigt, nu når det er så aktuelt, at det er noget, der sådan rammer hele kloden med vandstanden, der kommer til at stige og så videre. Så det er et billede, der betyder noget. Så har vi så et typisk Grønlands landskab, vil jeg kalde det. Eller? Jamen det er faktisk på vej ind mod indlandsisen ved Kangerlussuaq som Strømfjord, hvor jægerne de tager ind til isen for at jage. Og hernede der kan vi se, at de har deres teltplads. Så de har ikke så langt, når de sådan skal ud og jage tingene. Dyrene om sommeren, hvor det kan blive rimelig varmt, op i Grønland også, der søger dyrene ind mod indlandsisen. Og det er så grunden til, at jægerne de tager ind mod isen og slår lejr. Så bor de der et par dage og skyder, hvad der er at skyde, og tager det med tilbage til byen og deres familie. Hvordan er de kommet dertil? De er faktisk kørt derude. De har firehjulstrækker i massevis. Man er lidt overrasket, når man sådan tager til Grønland, hvor mange biler der egentlig er. Selvom man ikke kan køre fra by til by. Men ja, bilen er vigtig. Så har vi et billede med nogle hunde, en hundested med en masse hunde. Er det stadigvæk den foretrukne transportform? Det er stadig et vigtigt transportmiddel i Grønland. Især nord for polarcirklen, hvor sneen kommer tidligt om efteråret, og først kan risikere at forsvinde langt hen på foråret. Og der er der en masse slædehunde. Billedet her har jeg taget op i byen Ilulissat, nord for polarcirklen, hvor det siges, at der er omkring 4.000 slædehunde i byen. Og af indbyggere i byen er der 5.000, så altså der er jo næsten snart flere slædehunde, end der er indbyggere i byen. Men de bruger dem ret meget deroppe, også når de sådan skal ud og jage på isen, ud og fange sæler og hvad der ellers er at tage deroppe. Jeg har været ude og køre på slædehunden, med slædehunden, hvilket har været en stor oplevelse. Og det eneste problem det er, at det lugter meget, fordi at hundene de løber, og de skider, og de prutter. Men det er en meget sjov fornemmelse. Der røg så også af på et tidspunkt, fordi at vi var på vej ned. Hvad gør man så, hvis man ryger af sådan en? Når man så ryger af, jamen så råber man op. Sådan at føreren han kan nå at stanse slæden. Og Hvis der ikke er nogen fører med, så er man bare på herrens mark. Altså, hvis man er på herrens mark, hvis der er ingen fører med, så det... Jeg var heldig, at jeg havde en fører med. Okay. Ellers kunne jeg ikke stå. Se mit land, du har intet moderskød, men kun især din far. Ingen kunne holde stille, så jeg ikke læste. Nej, du er jo ikke. De siger mit land, du har intet moderskød, men kun is er din far. Dit hjerte er en sten, og din søn du stanser.